This is the end. Jeg hedder Simone, og jeg er 14 år gammel, og jeg har gået til sang, solosang i et år, og har gået til kor i snart 8 år. Jeg har ikke rigtig nogen genre, som er min favorit, men jeg synger sådan lidt af hvert. Og ellers er det meget spændende at gå til solosang, fordi at det er noget nyt, og man hele tiden lærer. Og det bliver sværere og sværere med tiden. Der har altid været musik i mit hjem, fordi min mor, hun arbejder her på musikskolen og er sanglærer. Og ja, det kommer nok mest fra hendes side, ikke min fars side. Og min lillebror spiller bas, og min storebror, han spiller kornet. Og så synger jeg. Og min drøm er i hvert fald at komme videre, måske på konservatoriet, hvis jeg kan. Og så komme videre med det og have det som arbejde, sådan at det er mit job.